sidst her. Hvad? Fik dem sidst gennemgang. Ja, det tror jeg, ja. Men der var jeg oppe i fjerde i stedet for. Nej, men du må godt lige jage på, at jeg ser, at jeg kan få noget hernede fra. Ja. Så kunne du så ikke på, kan du altså lige lave en udvinding hernede, så kan vi samme vej op igen. Altså den vej op, ja, derovre, ja. Ja. Det tror jeg. Det tror jeg. Ja, det tror jeg.